Vi har valgt at opprioritere arbejdet med gruppevejledning og workshops, fordi at en større undersøgelse af effekten af vejledningen viste, at individuel vejledning er godt for dem, som er næsten afklaret med, hvad de vil. Og det er jo ikke vores primære målgruppe. Vores målgruppe er dem, der har en langt mere kompleks problemstilling og er langt mere usikre i, hvad det er, de skal. Så der var brug for at gå nye veje. Jamen, jeg bruger gruppevejledning og workshops til metode for at få de unge mennesker til at reflektere sammen. Mange gange er det sådan, at hvis det er, at de får fortalt deres historie, og andre unge responderer på den historie, så kan det være med til at skabe nye fortællinger, nye pointer, som er værd at få frem. Jamen, jeg har lige været med til at bygge med Lego. Jeg har bygget først og fremmest min uddannelse igennem folkeskole og til hvor jeg står i dag. Hvad der var godt og hvad der var dårligt. Så har jeg bygget min fremtid, hvor jeg ser mig selv og hvad mine gode sider er, mine dårlige sider. Så har jeg været med til at finde styrkekort, fundet nogle gode egenskaber og gode styrker ved mig selv. Fået at vide af min team, hvad der var godt og hvad der var dårligt. I den individuelle vejledning, der kan man mange gange opleve det, at når der man har haft en lang snak med et ungt menneske, så når det forlader vejledningslokalet, så skal det ud og søge en eller anden form for social accept af de beslutninger eller valg eller refleksioner, som man har gjort. Og det er ikke altid, at de møder det uden for vejledningslokalet. Og derfor kan man godt opleve, når den unge så kommer igen, jamen så at det, man har snakket om, de historier, der er blevet fortalt, de har ændret sig radikalt. Det, som gruppevejledning kan, det er, at når det er, at vejledningen så er slut, jamen så lever historien videre i fællesskabet uden for vejledningslokalet. Og der er allerede fundet en social accept sted i vejledningslokalet. Og det bidrager til, at den unge kan fastholde måske de beslutninger, som er taget ind ved vejlederen. Min egen historie, den kender jeg jo. Og så fortælle den til vildt fremmede, det har ikke været nemt, men de har forstået den, og de har sat nogle styrker på, som jeg ikke selv kunne se i min historie, som har gjort en historie endnu stærkere. Så jeg kan fortælle den en anden gang, og så sige, om den virkede faktisk egentlig meget godt. Og har hjulpet mig selv ved at fortælle den historie. Jeg synes, det var rigtig, rigtig rart, at der var nogen, der lyttede, og som kunne give en credit tilbage, altså fortælle, som de ser en. Kunne fortælle for eksempel, at man er nysgerrig på livet, og kunne fortælle, jamen, jeg tror, at sygeplejerske er det rigtige job for dig, fordi du er meget imødekommende, eller ligesom kunne være med til at guide en, at det var den rigtige måde, man gik til det på. Et par gode eksempler på resultater med gruppevejledning som metode er, at unge går fra ensomhed til fællesskab. Vi har blandt andet oplevet en større gruppe af kontanthjælpsmodtagere, som kom her, og det, der var et fælles karaktertræk for dem alle, da de kom, det var, at de var ensomme. Efter et forløb på 10 dage, sluttede de af med at på eget initiativ at holde en fest, og også mødes ugen efter, fordi at nu faciliterede vi det ikke længere, men de havde behov for hinanden, og nogle af dem har jo taget hinanden i hånden og er startet op på en uddannelse sammen, så de er jo blevet hinandens fastholdelsesvejledere, kan man sige. Et andet godt eksempel på resultatet med metoden er, at de unge de i høj grad er positive over at få lov at dele deres usikkerhed med andre. Få lov at spejle sig i, at andre også er usikre. At andre kan have det svært med det valg, som de står overfor, eller den situation, de nu står i deres liv. Så det har de fået rigtig meget ud af at spejle sig i hinanden. Jeg kan ligesom prioritere mine styrker nu og finde ud af, hvad har jeg at byde ind med, og hvad er mine gode sider, og hvad er mine dårlige sider, og hvordan kommer jeg videre med dem. Og hvad har jeg personligt at byde ind med til for eksempel mit uddannelsesvalg. Hvad styrker er vigtigt at fremhæve for mig? Det er rigtig fedt. Det er rigtig fedt. Det er lidt ud over det sædvanlige, man er vant til. Så jeg synes, det har været rigtig, rigtig, rigtig godt. Tak for det.